Jeg tager et medikit nu. Jeg har 2 dernede. Den med dem tror jeg de er inde i kassen. De kan ikke nå det. Og så er det den der løber op på bakken der hvor vi stod. De er ikke deroppe nu, er det? Det tror jeg. Jeg synes de løber tilbage igen. Nej, de står lige nede bag stenen dernede. Den der sten dernede hvor de stod før. Der står I nede. Jeg kan ikke se dem. Han står den. Der er en der flyttes ud der. Om bag træet. Fuck ja. En tilbage. En tilbage, Simon. Han er nede bag sten med ild i. Sten med ild i. 100%. Okay. Se det der! What the fuck? Det er granat der! Fuck, jeg knæppede ham! Det var mig der fik med granatkilde. Gjorde du? Ja, men du havde 73% på ham med den. Jeg kastede 2 granater lige ned ved siden af ham. Det var mig der fik den anden. Hvorfor kommer der sådan noget der op ved dig, Simon, når der? Det gør det altid. GG boys! Jeg vil lige se, at han er sniperen der. Ja, hernede er den. 12 skud. Fuck, jeg knæppede dem der i ryggen, jeg gjorde. Det var helt vanvittigt. Fuck yes, man. Ej, det er en dejlig slutning der.